Det var det her med håbløsheden, meningsløsheden, som Yardom skriver om, som faktisk godt kan stoppe livet. Hvad er meningen med det? Hvor skal vi hen? Hvorfor? Når man som menneske ender der, så kan man stå. Hvis ikke man kan se et mål eller en mening, eller håbe om, at der måske vil ske en ændring, så bliver det tungt. Det kan godt være svært at se vejen ud af det. Og nogle gange så skal man nok have hjælp til at se vejen. Så skal man faktisk ned og grave lidt i nogle af de gamle ting, som gav en glæde, og man havde det godt. Og det kan være sundt en gang, man lige at grave nogle af de her ting op og sige, okay, jeg kunne faktisk godt lide at spille på guitar en gang, eller synge, eller gå ture, spille fodbold. Det lige må være der. Bare det giver glæde. Så kommer håbet.